Hvad så alle sammen derude, og velkommen i dag til en ny video herinde på Pressure PvP kanalen af. I dag der kommer jeg simpelthen til at lave vores aller nogensinde første update video her på kanalen. Så hvis der ikke I gerne vil se flere af sådan nogle updates videoer herinde fra Pressure PvP af, så må I meget gerne trykke på subscribe knappen. Den er simpelthen lige under videoen, eller hvis der I lige er gået ind på kanalen, så burde den meget gerne være oppe i sådan en højre hjørne og sådan noget. Det tror jeg i hvert fald. Det jeg gerne vil annoncere for jer i dag derude, det er simpelthen vores, hvad kan man sige, hidtil største opdatering, og måske også vores største opdatering nogensinde of all time. Og det er simpelthen Pressure PvP Kit PvP 2.0. Og til jer der sidder derude og måske er lidt forvirret med hensyn til alting og sådan noget, så i dag hvor jeg sidder op til den her video, altså den 17. i 5. kl. 20.00, der kommer jeg simpelthen til at lukke ned for netværket. Eller vi kommer ikke til at lukke ned for netværket, altså vi kommer ikke til at lukke ned for hubben, men vi kommer til at lukke ned for vores Kit PvP server af. Og det er simpelthen fordi vi skal lave en kæmpe stor opdatering, hvor at vi, hvad kan man sige, ligesom får en masse nye features, hvor der bliver meget mere at opnå, og spilleoplevelsen bliver bare generelt gjort rigtig meget federe. Stadigvæk 1.8, 1.7 selvfølgelig. Det er jo selvfølgelig det vi beholder, hvad kan man sige, vores principper. Vi forbeholder os stadigvæk, hvad kan man sige, de der gamle ting, nogle af de gamle ting, men vi er der i hvert fald en masse nye ting, som vi regner med vil gøre spilleoplevelsen som sagt rigtig meget bedre, og folk kommer til at kunne dedikere tid ind i serveren, og det er jo selvfølgelig det, at vi bestræber os efter. Så det er i hvert fald super nice, og det glæder vi på Pressure PvP staff teamet også utrolig meget til at vise frem til jer. Hvis I gerne vil vide, hvornår vi, hvad kan man sige, åbner op for netværket eller for Kit PvP igen, så gør vi det faktisk her på søndag, den 21. i 5. Hvor at vi, hvad kan man sige, kommer til at åbne op for alle de nye features og 2.0, og det hele kommer bare til at spille totalt meget ind. Mads regner med at streame det på søndag, det bliver ret fedt, tror jeg. Men udover det, så ved vi ikke helt, hvad kan man sige, hvad tidspunkt det er, at vi åbner for Kit PvP, fordi det bliver lidt svært at sige. Så I skal gå ind og følge vores Twitter med hensyn til det for flere updates. Og ja, det er egentlig der, hvor vi sådan kommer til at annoncere det hele. Så i hvert fald så husk at smide et like, hvis der var i nødvideoen, og smide en kommentar om, hvad der er, I synes om 2.0. Og så husk at subscribe, hvis der er, I gerne vil se flere opdateringer fra Pressure. Husk at tjekke vores Twitter ud, sådan så der er, I kan se, hvornår det er, at vi, hvad vil sige, åbner op for opdateringen, og bare generelt, hvornår, ja, at vi laver nye features og sådan noget. Det er alt sammen, det kommer på Twitter. Og ellers så er der for den her video alle sammen. Vi ses næste gang. Hej.